igen af YouTube. Hvad så? Ja, vi er i gang med at bygge en togbane, en ret lang togbane. Faktisk rigtig lang. Den går tværs over havet. Men den søger vi inde på. Den er sådan en smule kendt. Men vi skal nok skrive IP'en i beskrivelsen, så roligt. Bare roligt. Take it easy. Har du taget vanisag? Hvad? Har du taget vanisag? Nej, det har jeg ikke. Kan du ikke lige tage det? Jeg er et usynlig. Jeg er usynlig. Jeg svæver rundt. Du er en kedelig spøgelse. Nej, det kunne egentlig godt være med det til. Og jeg går ind på den anden server, viser den der. Og den skal jeg nok... Det er fedt, at dog dit skide svaneslugt, mand. Det giver Laurits for selv. Jeg dræber lige Philip for sjov. Nej, yes. Ups. Så... Den her, der har jeg... Ja, jeg har ikke lagt dig. Lidt dia. Johannes i beskyttelse. Beskyttelse IV, og beskyttelse I, og beskyttelse I, og beskyttelse I. Eller... Vi er i gang med at lave togbane, hvor du... Beskyttelse 3. Standard i respekt. Er allerede blevet væk? Ja, Har du sagt forbindelsen? Mathias. Nej, ja, vi har YouTube på os. Ja. Så kan det ikke gå. Hvad? Philip. Drop det. Ja. Når vi skal have lavet lidt Minecraft. Så jeg tror, at... hvis I har nogle gode servers, så vil jeg rigtig gerne skrive dem til os, så vi kan spille lidt sammen. Imod. Eller sådan noget. Så skal mig og Lucas til Swift nok. Hvorfor lakker den ikke ind? Kedeligt. Ja, og jeg undskylder, fordi I ikke kan se så meget. Det er fordi, det er på min telefon. Det er dårlig telefon. Du kan røve din iPhone. Okay, jeg har en Samsung, mand. Eller ikke en Samsung, må du se. Super mere Det er røv. mærkeligt, jeg har nu, mand. Den er sgu da mere røv end iPhone. Ja, jeg ved godt. Helt ærligt. Nu er jeg bare på controller igen. Men jeg går lige ind, så vi kan spille sammen med mig og Lucas i Swift. Og så er det der. Er det dig og Sebastian Sobo? Nej, Sebastian Sobo. Jeg synes, den togbane er blevet lidt lang. Det er det sgu også. Let's slow the cool. Medejer. Hvad gør du? Sådan. Nu er jeg medejer igen. Nej, hvad skal du skrive? Nej, medejer, det er det samme som CO-owner, men stadig det er dansk. Det er lidt federe. Ja, det er manuelt. Hvad skal man skrive for at komme for at være der? Nej, du dropper det. Du bliver ikke andet end 18. Resten skulle vi ikke have bandet ham der Vig der. Det er gjort. Det har Victor gjort. Men er Vig der, vi på til. Ja, det er. Hvis jeg kommer nemlig ind igen, så bander jeg ham. Så jeg har ikke set ham siden. Nej. Jeg bandede ham for 2 dage siden, tror jeg. Han har ikke været inde siden. Nej, men de skulle da også klare, hvis du har bandet ham, så er han heller ikke inde. Ja, men der er nogen, som bliver ved med at unbande ham. Ja, men det er ham der Sipsej, han skal også bandes. Så. Det er sådan set åndssvagt. Men hvis I har nogle gode servers til os... Skriv dem lige i kommentaren. Ja, fordi så det kan det godt være, at vi spiller på den eller et eller andet. Så skal I også lige skrive jeres Minecraft-navn, så vi ved, hvem det er. Så er det lidt besværligt. Ja, hvis vi ikke ved, hvem vi er i Minecraft. Hvor fanden er feedback, mand? Jeg skal sgu have... Jeg har fundet noget. Så er der en borg, da jeg begyndte at bygge, men, eller da jeg var ude ved havet. Yes. Ja. Prøv lige at komme. TP til mig. Jeg skal lige sætte konen. Bare for sjov. Så jeg kan finde tilbage. Mathias, skal lige hurtigt. Prøv at tjekke i chesten. What? The fuck? Det er en survival, det her.
my god. Fedt sted. Okay, grimt. Sorry. Han har kraftigt en ordentlig freaker. Jeg går lige tilbage. Sorry. Oh my god, han var god dag. Ja, en survivor at være, men altså, han har også gravet sig. Han er sikkert... Han er sikkert... Han er survival. Hvad? Jeg ved, at han er survival. Ja, det kan man sige på hans ting. Det kan man sgu da se på hans ting. At han ikke har sådan noget overdrevet enchantment. For helvede, mand. Undskyld. Hvad er faktisk, jeg skal lige have mig ind, mand. Ja, jeg må undskylde, jeg taber min mobil ret tit. Eller den falder. Det må jeg fandme undskylde. Sikke en hjorte til. Der går ikke så lang tid, så skal jeg have de rigtige optagelsesting. Og så kan det godt være, at det bliver rigtig godt. Så kan det bare være, at I ikke kan høre mig, men det får jeg så også fikset. Skal vi også lige vise den spawn? Nå jo, selvfølgelig. Vi går lige til spawn. Spawn, sådan. Når jeg kan jo se når spawn. I har set videoen, når I kommer ind her, så skal jeg nok gøre til billeder. Så I kan TP og sådan noget. Det er skål. Så de kunne godt starte til at lave lidt spawn. Ikke for noget. Ja, men det har jeg mig og Victor også snakket om. Og om. der er drop party hver lørdag kl. 8. Sådan set. Det er der jo ikke. Der er hver dag næsten. Og det synes jeg, prøv lige at se. Har I set? Good grief, altså. Ja, det skulle se bedst.